ligner til forveksling en studenterkørsel. Men det er det ikke. Formålet overordnet set er at få nogle flere unge til at vælge sundhedsuddannelser. Studerende og undervisere fra sundhedsuddannelserne i Næstved deltog tirsdag i den landsdækkende kampagne Hvid Zone. Netop nu er det jo vigtigt at gribe chancen, fordi der er den her landsdækkende kampagne, og koble os på den i forhold til at få opmærksomheden også på, at man kan også læse til sygeplejerske og bioanalytiker i Næstved. De markerede dagen ved at køre gennem byens gader i en rød brandbil. Det er jo bioanalytiker eller sygeplejerske! Det er den intensive hvide zone, man træder ind i, og hvad kan være mere intensivt end en rød brandbil, der kører rundt i Næstveds gader? Hvid Zone er en 3-årig landsdækkende kampagne, som har til formål at rekruttere flere studerende til henholdsvis bioanalytiker, radiograf og sygeplejerskeuddannelserne. Vi har brug for nogle professionelle ude på hospitalerne og ude i samfundet på et højere fagligt niveau, og det er der sindssygt mangel på. Der er en stor udvikling inden for sundhedsuddannelsen, især på hospitaler, der er brug for mange mennesker, og det er vigtigt, at vi holder vores sundhedsuddannelser og hospitalet op til date, og det har vi brug for mange studerende til at gøre. Har I ikke nogen kærester, hvis der? Så kunne tænke sig at læse til det? Og det er meget vigtigt at få flere unge til at interessere sig for uddannelserne. Der er allerede mangel på arbejdskraft nu, og de fremskrivninger, der er i forhold til det optag, vi har studerende i øjeblikket, viser, at manglen kun vil blive større. De studerende håber da også på, at de ved at køre rundt i Næstveds gader kan skabe lidt opmærksomhed omkring uddannelserne. Jeg håber på, at vi kan få noget opmærksomhed, ikke? Og vi kan lave lidt spiser ballade i gaden. Det er jo sådan lidt en gimmick, vi skal ud på, fordi det er jo et rigtig seriøst erhverv, vi har. Så det er sådan, det er lidt med humor, at vi gør det i dag, men budskabet er faktisk rigtig seriøst. Hvis du gerne vil have med mennesker at gøre, hvis du godt vil være med til at redde liv, hvis du gerne virkelig vil have en betydning for andre, så er det den her uddannelse, du skal vælge. Har du nok til at blive sygeplejerske?